Velkommen til! Velkommen til for helvede! Yes. Den her video her, det er til en forklaring på med videoen for i går. Hvilket så bliver lagt ud. Den her video her, den indeholder lidt om... Hvad kan man give? Ja, den video, som jeg lige fortalte jer op, som var i går, den blev renderet. Den kunne godt have været uden noget før, men det blev den ikke, fordi at selve lortet her, det skulle lige fucke op med min computer her, sådan noget. Hvis I så den der bare i 23 sekunder, så skulle den lige systemdegane min computer, og hvilket var noget ret lort. Så ja, derfor kom den ikke noget ud noget hurtigere, hvilket jeg selvfølgelig gerne ville have gjort den til, men det blev den ikke. Så det var det, ja. Videoen, som jeg gerne vil snakke om, det er faktisk fra i går af. Som jeg rigtig gerne vil have snakket om hvad I synes godt om, eller hvad I synes om den. Var der for meget rendering i, eller redigering i hedder det. Fordi renderingen den tog været 3 timer for at lave. Den var, hvad, den var en halv time, tror jeg faktisk, det var en halv time. Upload-mæssigt, der var den 100 minutter. Godt være den i, ja, 60 minutter. Behandlingen af videoen, det gik faktisk forholdsvis hurtigt. Det gik, hvad, et kvarter, tror jeg det var. Så altså, hvad synes jeg om den? Det er bare sådan lidt konstruktiv kritik om, hvad I vil have den, eller hvor god den var for jer. Det var meningen, at jeg gerne ville have noget musik ind, men det gad jeg simpelthen ikke, fordi at selve det om bag i, eller senere i, eller faktisk i slutningen af filmen, der begyndte lige pludselig at fuck helt vildt op. Utrolig meget. Hvor det pludselig at jeg faktisk ikke kunne, hvad hedder det, overhovedet split videoen, som jeg plejede at gøre lige der i starten af videoen. Så der var jeg nødt til at slette der, hvor jeg har mit billede, og så lige pludselig slet audio-filmen. Eller filmen, som den kører til. Men det fuckede så bare fuldstændig op. Så den blev sådan, at jeg bare slet ikke snakkede til den lyd, jeg havde nede under sporet. Så der var sådan et 5 sekunders delay på videoen. Det var virkelig nederen, men jeg håber selvfølgelig bagover med det. Det er også derfor, den sluttede brat. Og jeg havde prøvet at sætte den ind på skrivebordet, fordi jeg havde gemt den inde. Men så lavede jeg selvfølgelig lortet igen af en fejl. Så det må jeg sgu undskylde. Så det var bare lige en hurtig video om hvad I synes godt, eller hvad I synes om den. Så ja, bare lige skriv den i kommentarerne. Om den var god, eller hvad den er, eller om den var noget, man godt kunne holde ud. Fordi jeg har ikke fået så mange kommentarer, som jeg faktisk rigtig gerne ville have haft. Men det håber jeg selvfølgelig, at jeg får. Hvorfor gør jeg det der? Så det håber jeg selvfølgelig, at jeg får på et tidspunkt. Det kunne være fucking awesome, så... Ja, altså jeg vil tage faktisk mig fra. Det er i hvert fald... Jo, jeg kan lige fortælle jer. Der kommer muligvis, eller der kommer faktisk ikke. Jo, det gør der. Der kommer 2 videoer ud af Minecraft. Jeg laver nok godt en lille smule fejl i den, på grund af at jeg optager forud, og det var ikke meningen, at den her video skulle faktisk komme. Men nu tænker jeg, at jeg vil gerne have noget konstruktiv kritik om hvad jeg synes godt om videoen fra i går, hvordan jeg blev YouTuber. Så håber jeg i hvert fald også, at du fik det svar, Kallemansen 10. Du må gerne skrive en kommentar også, hvad du synes om den. Fordi det var sådan set ikke konkret dit spørgsmål, jeg bare svarede på. Til alle andre, der kan jeg selvfølgelig også sige, at I kan få enten svaret jeres spørgsmål, om bare skrive den her ned i kommentaren. I kan selvfølgelig også bare... skrive den i kommentaren om... mit navn på min YouTube-kanal, det kan I selvfølgelig også gøre. Skriv whatever I vil. Skriv hvor jeg bor, og skriv på den måde. skriv om hvor jeg faktisk bor i landet, om jeg kommer fra Jylland eller fra Esbjerg eller noget i den retning, jeg kommer fra København. Der er ingen nogen, der ved det jo. Men eftersom jeg nok ikke snakker rigtigt jysk noget, så er jeg jo... Når jeg får et sted hen mod derhen af, jeg ved ikke, derhen måske, jeg ved det ikke helt endnu, det kan du jo finde ud af. Hvis du skriver ned i kommentarerne hernede og liker den her video her, deler den meget gerne med dine venner og sådan noget, og den anden video, som jeg faktisk også har delt, så må jeg gerne gøre det. Jeg er i hvert fald gudstilling.dk, og vi ses meget snart. Husk at skrive ned i kommentarerne, hvis I gerne vil have flere spørgsmål, eller hold, skriv meget gerne ned i kommentarerne om diverse ting og sager, og selvfølgelig video fra i går, hvis der er folk, der kan se den, og til folk, der kan se den. Så jeg kan nok gøre det. Fordi redigeringen af den video, fuck, det tog lang tid. Jeg så nok været 2 timer og redigeret den video.
og der var virkelig, virkelig meget. Altså, det var lige efter hinanden og sådan noget, og jeg prøvede at gøre den så kort som muligt, men det gik bare overhovedet. Den var i 40 minutter, og jeg fik den helt ned til scoret til 10 minutter, videoen. Så ja. Så derfor så var det derfor. Men i hvert fald så... Whatever I vil, skriv selvfølgelig i kommentarerne, hvis I har flere spørgsmål. Også meget gerne Kattemandsen 10, hvis du har flere spørgsmål om mig, og inklusive finalen eller et eller andet. Du må gerne skrive i kommentarerne også. Så det var alt med herfra. Der var faktisk ikke andet herfra. Så vi ses, og hej hej.